fredsforhandlinger og våbenhvile mellem de to kriminelle bander Los Santos Ballers og The Lost MC er efter sigende igangsat. Bandekrigen har haft sit tag på Los Santos, og den almindelige borger har følt sig utryg på grund af de mange skyderier. Siden bandekrigen startede, har den kostet over 100 mennesker liv. GTA News vender tilbage, når der er nyt i sagen. Thank you.